Vi ses. God fornøjelse med det. Tak skal du have. Jamen, jeg hedder Finn Tange og er ejendomsinspektør i Humleborg Ejendom. Og har jeg været i 4-5 år nu. Hvor er I på vej hen nu? Ja, vi er på vej op i Vestergade, som ligger inde midt i Odense, og afleverer en fin lejlighed op på 3. salen. Inden indflytningssyn, så plejer jeg lige at køre ud og gennemgå lejligheden, hvis der er nogle småting. Noget, der lige skal plettes, eller noget, der lige skal rengøres det sidste. Så udfylder jeg indflytningsrapporten, så lejeren ikke skal stå og vente på det alt for længe. Hej, Eveline. Hej. Kom indenfor. Mange tak. Hvad er sådan din yndlingsopgave? Mange gange så er det aflevering af lejlighederne, fordi der er det glade folk, man har med at gøre. Køleskabet, det er jo ikke så gammelt, det er ikke andet end års 10 gammelt. Nogen, der har glædet sig til at flytte ind i en lejlighed, og så det er et godt tidspunkt som inspektør.